Yes, god aften. Jeg har stadig ikke styr på de mange videoer. Jeg har været stadig inde i Lidl. Så er der både en gåtursvideo der. Og en Lidl haul og det samme der. Det er min shorts video. Men jeg skal have varm mad i dag ifølge min madplan. Jeg har lavet det torsdag den 6. oktober her. Jeg vil være færdig at spise med chips, men jeg spiste 2 pakker chips nu. Så det er altså ikke særlig godt. Klokken er 4:15. Jeg mangler stadig en del video, men jeg er nødt til at tage en pause nu, fordi jeg er nødt til lige at lægge 10 minutter på tæer. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige sætte mad over. Jeg købte de der gode frikadeller i Lidl her. Det var så meningen, at jeg skulle lave bouillonsuppe med løg og gulerødder i dag. Så nu må vi gøre en anden dag. Yes, lad os tage det store glas. Jeg skal faktisk bare have lunet noget sovs. 95 grader og sat 2 frikadeller over. Jeg tror det koster 5 store for 35, 34 eller sådan noget. Jeg har købt noget kartoffelsalat også, så. Men det må vi lige spise en anden. De er så rimelig store, man kan også godt nøjes med en. Men vi laver lige 2 i dag. Og den her tallerken, så en metalskål. Så må vi lave gennem 2 frikadeller til på dage der. Så jeg tager kun halvdelen af sovsen, så må vi gennem det 3 dage, og så spise det frikadeller igen, så må vi lave bouillonsuppe om 9 dage. Så det der brun sovs på lille. Smager selvfølgelig lidt sjovt. Når jeg lige spiste chips, så smager det lidt mærkeligt. Så lad os putte ind i ovnen. Og lune 2 frikadeller. De smager i hvert fald lettere. De smager bedre, end de er helt billige. Men det smager selvfølgelig bedst at købe rigtig hjemmelavede frikadeller i Netto og i Lidl og i Irma. Lad os så putte den her i 2-3 dage. Og vi laver en med kartoffelsalat. Det gør jeg morgen her på. Så 2 frikadeller den ene. Og lige den anden her. Kunne også spise pølsikker. Bare her til sovs, så kan også spise 3 gange med kartoffelsalat. Det finder jeg lige ud af, så må jeg spise noget andet noget med det brune sovs. Der er stadig kød i fryseren, jeg kan lige lægge dem her. Jeg skal lige spise chips. Så jeg bliver nødt til lige at lægge mig lidt. Min ryg er øm. Så man kan ikke godt blive. Jeg mangler også en masse andet om. Jeg kan ikke gøre det mere nu. Så. Men inden jeg lægger mig, så vil jeg lige sætte det mad over. Det er sådan set bare at koge is. Og så var jeg ude gå en gang. Kom jeg ude anden gang også. Og så var jeg lige glad at købe 2 ekstra par shorts i ekstra. Så kunne jeg lige så godt gå en meget fint vejr. Jeg kunne lige så godt gå en tur. Det var ikke ved, hvornår. Det er jo flere måneder siden, jeg var ude at gå. Så lad os endelig. Hvis jeg har lyst til at gøre det igen, så skal jeg endelig gøre det.
Det er kun godt at få på min YouTube-kanal. Noget mere video fra udenfor. Besøg lige der, hvor jeg bor. Så jeg vil hellere filme alle mulige andre steder lige her, hvor jeg bor. Jeg har fået på chips og slik søndag aften og mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Men jeg købte så ikke noget slik i dag. Jeg havde taget sådan en 20 kroners ko. En blandet lakrids, og den puttede jeg lavede sådan slik i kassen. Risen skal sådan set bare koge op. Og ned på et. Lad os give den 25 minutter. Så vil jeg lige lægge dig og slappe af. Jeg vil lige tage en tallerken. Så det er jo dejligt nemt at lave. Jeg bliver nødt til lige at lægge mig nu, fordi det er en højt øl. Så har jeg noget peber her. Det er der også. Så man skal lige ud og skrue ned, når den er kogt op. Så det koger op 2 minutter, så vi kan lige kigge til videoen. Min sko på plads. Jeg har også lavet prøver 2 par large little shorts. Det er de der. Jeg begyndte at uploade video nu. De der. Nå, den kan jeg nu lige gå i gang med at uploade den. Og så prøver jeg de der large shorts, og så er de altså lidt på små, så siger jeg, så cykler vi lige little. Cykler vi lige lille igen, at der var nogen på 2 på X-Large. Den fik jeg så også, så cykler jeg lige en tur, går en lille tur. Så skal lige have prøvet de der. Åh, min ryg. Skal lige have prøvet de der X-Large lige nu. De ligger der. Jeg kan også lægge dem herinde på bordet. Jeg synes lige, vi skal prøve dem i aften. Vi laver bare en video med dem. De der bare, det er for billige, 44 kroner. Det var næsten 40, at jeg skulle købe nogle flere. Så med det den der, der uploader nu, så mangler vi faktisk bare min gåtur. Little haul og 2 videotips, og så mangler selvfølgelig den her. Mangler Mongo Madskål. Må lige ja, det kan vi også skrive. Mongo Madskål og mit aftensmad. Jeg har ikke været for mapperne nu. Så det vil koge hurtigt op. Så skal du se mere på min gamle video. Den er ikke crashet endnu. Så nu skal lige slappe lidt af og lige spise. Så skal lige koge 30 sekunder. Sæt uret ind.
her lige lægge 20 minutter nu nemlig. De går også sådan set. Lad os bare skrue ned på et. Og sluk lyset. Sådan op. I tjekker, når jeg står på 95, så sidste varmet op ved 180 grader. Står på 95. Og det koger. Så har jeg lige 20 minutter nu. Men jeg skal lige skrive en tekst der.